Ja, goddag. Det der er Tvisten, og i dag lægger jeg simpelthen ud med den allerførste video. Breaking the Bank. Det er et meget simpelt spil, synes jeg selv, hvor det gælder om, at vi ligesom har en bank, som I kan se i baggrunden. Baggrunden her. At der har vi en bank, den skal vi ind i. Og så gælder det om at finde den bedst mulige måde at simpelthen at komme ind i den her bank. Det er den sikreste bank. Eller det ved jeg så ikke, om det er. Men det finder vi ud af. Hvis vi simpelthen lige prøver at trykke play. Og se, hvad der sker. Ja, så ligesom, hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage? Skal vi grave en tunnel? Skal vi bruge noget TNT? Skal vi ligesom bruge noget laser til at skyde igennem den her mur her? Eller skal vi ligesom bruge en dem her... graner? Jeg ved ikke helt, hvad de hedder, men de her graner her, til ligesom at bryde muren, eller skal vi simpelthen teleporte os igennem? Den der ved jeg rent faktisk ikke helt, hvad er. Ja. Vi prøver lige allerførst at grave en tunnel. Det er jo en rigtig god gammeldags, den virker jo altid. Selvfølgelig så trækker han den op af lommen. Det er simpelthen så typisk. Okay, hvis man kunne det der i virkeligheden. Jeg vil gerne have sådan en skål, der kunne det. Hvad sker der? To skinner. To! Så det vil sige, skoven, den er udelukket. Det var ikke et alt for god idé at have sig der. Vi prøver teleport. Hvis livet bare var så nemt som en teleport, så ville det være dejligt nemt. Vil det ikke? I hvert fald ikke, hvis det der det sker. Det... Nej, det er virkelig trist for ham. Nej. Nej, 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 nej. Jeg får helt medfølelse af ham. Vi prøver noget TNT. Det er... TNT, det kan springe alt i luften. Altid. Det springer også altid. Eller hvad? Det er ikke det, man siger. Gå aldrig tilbage til en fuser. Man ved aldrig, hvor de springer. Og det må man jo sige. Det har han så lært på en hård måde, det her. Vi prøver en laser her. Altså en ting, jeg tænker, hvor har han fået de ting her fra? Jeg kan ikke godt lide hans reaktion der. Jeg når lige at tænke. Yes! Så er der penge i kassen. Ah, nej, det er der så ikke. Desværre. Vi prøver en gran. Åh. Den største fejl, folk de laver her, det er, at de kører for langt væk fra. Men det ser ud til, at han er kommet tæt nok på. Så det får vi lige se. Kuglen. Det er et spændende øjeblik. Rammer den? Nej. Eller, det går an på, hvad man synes. Altså, han ramte godt nok ikke muren, men han ramte sig selv oven i knollen. Og siger man ikke, at ramme forbi, det er også at ramme. Nå, jeg ved det ikke. Vi har kun en ting tilbage. Det er ligesom at finde ud af, hvad den her pengesæk, det er for noget. Det er på... Pengetransporter! En ting, jeg ikke har forstået, det er, hvorfor der ikke kører politibiler foran sådan. Det er jo trods alt penge, de kører rundt med. Yeah, how did we lose one? I think we should throw it in the bag, just to be safe. Det er en god idé, han har, så. Altså, teknisk set, så er det rent faktisk en, så er det godt, det han tænker. Jeg smider lige ind for at blive sikker på, at jeg har alle pengene med. Yeah. Yes! Nej. Nej, det er seriøst. Så er man endelig kommet ind, og så aktiverer man alarmen. Sådan er det jo, når man ikke tænker sig godt nok om. Men dette, det var simpelthen... gode udgave af Breaking the Bank. Det er et meget kort spil, det må jeg nok sige. Men det er simpelthen nok til at lige at underholde. Hvis man lige har 5 minutter, men ikke lige ved, hvad man skal bruge til noget som helst, så er det et rigtig godt spil. Jeg kan sagtens anbefale det. Det der teleport, det er sådan lidt... Det er lidt ærgerligt. Men sådan er det jo bare. Som den siger, spillet, det siger The End, og det vil jeg simpelthen også sige.
det var denne video. Jeg har det har været sjovt, ligesom at prøve at guide jer igennem det spil her. Og så vil jeg bare sige, at vi ses næste gang. Samme sted. Og jeg kan ikke sige samme tid, fordi det bliver nok ikke samme tid. Men det finder vi ud af. Så vi ses igen samme sted, nemlig på YouTube. Minus.